Ja, du var med? Nej. Vi hinner at lave den her. han drikker bare lidt vand. Han drikker lidt vandet. Han startede nede fra så. Ja.
Jeg får ham også fanget i hjernen. Ja. Nu har jeg lidt at lære, kan jeg? Ja. Blot rengøring, Mikkel Lien, Jørgensen, Ante A.S.K., 24 point. Okay.